Hej. Jeg håber, at alt gik godt med din seneste øjenoperation. Dit syn og din tilfredshed er vigtig for os. Ved hjælp af et online-system kaldet RayPro vil du få tilsendt spørgeskemaer via e-mail. Alle dine svar er fortrolige og anonyme. Ingen vil kunne se dine individuelle svar. Du vil modtage 6 korte spørgeskemaer over en 3-årig periode, og det vil tage mindre end 5 minutter at udfylde dem. Spørgeskemaerne vil blive sendt til dig via e-mail. E-mailen vil have titlen Feedback på din øjenoperation fra RayPro e-mailadressen. Du skal derefter klikke på det sikre link for at starte spørgeskemaet. Udfyld derefter spørgsmålene. Alle spørgsmål er enten en slideball rating eller et multiple choice svar. Når du er færdig, skal du klikke på afslut-knappen. Bemærk, at hvis du oplever problemer efter din øjenoperation, skal du kontakte dit lægeteam direkte. RayPro vil ikke fortælle os om eventuelle problemer, du har med dit syn. Vi sætter pris på din feedback.